Jeg hedder Lars Møller, og jeg er 49 år og har en 25 år lang karriere bag mig i Jægerkorpset. Har to børn og bor i nærheden af Aalborg. Jeg kommer til at gå under navnet Jæger 200 inden længe, når bogen udkommer. Jæger 200, det er mit jægernummer. Jeg kom ind i 1984 som jæger nummer 200, og det synes jeg var sådan en fed titel. Den var jeg simpelthen nødt til at bruge. Den lå lige til højre benet. Den handler om min 25 år i jægerkorpset, og den handler om, om de ting, jeg har oplevet, og de ting, jeg har set og været igennem, for det er jo alt lige fra den kolde krig og så til de nye konflikter rundt omkring i verden. Så det er et stykke historie for mig selv, mest af alt. Men jeg har også skrevet en bog, fordi jeg mener, der er mange ting, der burde komme på bordet. Og mange har et eller andet, måske lidt forkert indtryk af, hvad fanden Jægerkorps er. Det er noget mystisk, og det er soldater, der aldrig fejler og sådan noget. Det er jo fuldkommen forkert. Selvfølgelig laver vi vores fejl. Og selvfølgelig går vi ud i ting, hvor vi er nødt til at lave tingene om. Og jeg synes, det er meget mere reelt at sige, at jægerne også er mennesker. Fordi i virkeligheden så gør det så, at de utrolige ting, jægerne laver, de er meget mere utrolige. Det er ikke overmennesker. Det er virkelig mennesker, der gider tænke sig om. Det er mennesker, der og soldater, som forholder sig etisk korrekt til tingene, og som arbejder benhårdt på at løse opgaven altid. Og det er jo altid været mit, kan man sige, mit syn på jægerne. Og derfor så bliver man pludselig pisse stolt af at være med i sådan en sammenslutning, hvor at ja, folk de gider at gøre noget ekstra. Og om muligt, så tager de fandme gerne en kugle for hinanden. Og det kræver i virkeligheden, at man er et menneske for at gøre det. Det kan man ikke være en maskine at gøre. Så jeg synes, at det vigtige ved, at man ligesom har været sådan et sted, og for mig i hvert fald, det er at beskrive, at vi er fandme bare mennesker. Men vi er nogle mennesker, der godt gider gøre noget ekstra. Og det er der mange soldater, der gør, men jægerne gør det i hvert fald også. For det første så vil jeg sige, at jeg har været meget mere bevidst om, hvad man må skrive om, og hvad man ikke må. Jeg har faktisk selv siddet i operationssektionen, og har set alle papirerne, hvor der står hemmeligt på, eller fortroligt, eller ingenting. Og det er klart, det der står hemmeligt på, det kan man ikke skrive om. Man kan ikke skrive om operationer, der kører lige nu, eller et eller andet, der er i gang. Men man kan godt skrive om noget gammelt noget. Og man kan også skrive om det, jeg i virkeligheden gør, nemlig tankerne bagved, mentaliteten, jægernes, hvordan de arbejder sammen, hvordan man er sammen. Det er det, jeg har lagt flest kræfter i. Det er klart, at nogle af de bærende historier, det er operationer. Det er jo klart, det er det, der er spændende. Og det har jo taget fart her de sidste par år, men jeg ved godt, hvad jeg må skrive om. Og jeg har jo også sendt den til Forsvarskommandoen til godkendelse, og den har været igennem hele møllen og blevet godkendt. Så ja, det er egentlig let nok. Der er bare nogle ting, og nogle regler, man skal overholde, så er det fint nok. Der er masser af historier at tage af. Nej, men altså, de fleste i virkeligheden, de er overrasket over, at jeg stoppede jægerkorpset, fordi jeg har altid været jæger om en hals, det har jeg. Og jeg har altid haft stor respekt blandt mine kollegaer, det ved jeg. Men når det er sagt, så er det klart, at man overskrider en grænse ved at begynde at sige noget. Men så er det jo netop, at man bare skal finde den der gyldne middelvej, hvor man ligesom siger, hvad kan jeg sige? Og der har jeg jo lagt mig på at sige noget, der ikke gjorde skade, men samtidig også gør jægerne stolte. Og det er også sådan, det er i mit hjerte. Det er simpelthen en fantastisk arbejdsplads. Og jeg tror i virkeligheden, at de fleste jæger, der læser den her bog, de også synes, at det er fandme sådan, det er. De kommer til at sidde og nikke og sige, ja, det er fandme fedt det her. Det er sgu noget særligt. Og det er også det, jeg prøver at beskrive. Jeg tror, de fleste de synes, det er okay, men der er selvfølgelig altid modstandere. Og janteloven lever jo, og der er lidt hønsegård i jægerkorpset også, så der er selvfølgelig nogen, der hakker på hinanden. Og det kommer jeg nok også til at opleve. Tror jeg. Ej, det har jeg slet ikke talt på. Altså, jeg tror, der er måske en 4-5 operationer, jeg ikke har været med på i den tid, jeg har været i korpset. Ellers har jeg været med på
stort set alt, for jeg har altid bevæget mig inde i den operative søjle og været der hele tiden. Og jeg har endda også været ude i nogle instruktørroller, og så kom tilbage i patrulje og være patruljefører. Og, jamen, jeg har hele tiden opsøgt det operative arbejde, så jeg har været med på alt det, jeg kunne. Og jeg har altid betragtet det som kernen af soldaterarbejdet at være ude på jorden. Det har selvfølgelig også været spændende at sidde i en operationssektion og håndtere operationer. Og det er så i nogle af de perioder, hvor jeg ikke har været med ude på turene selv, men så har jeg så siddet derhjemme og håndteret det. Men jeg har været med i alt det, jeg overhovedet kunne. Og det har jeg altid søgt. Men der er nok en 4-5 operationer, jeg ikke har været med på. Ja, det er nok omkring 20, vil jeg tro. 25 opgaver. Af forskellige størrelser. Og masser af rekognosceringer til opgaver, der skulle iværksættes. Og, ja, jeg har været meget ude at rejse. Men træningen, i virkeligheden, det er faktisk halvdelen af rejseaktiviteterne. Det er det. Træning foregår altid andre steder. Man skal næsten altid rejse en søndag, fordi man skal være klar om mandagen til et eller andet træning. Der ryger mange weekender. Træning står faktisk for, i hvert fald tror jeg, halvdelen af alle rejseaktiviteterne. Og det er jo fedt nok at komme ud og rejse, men det er også en belastning. Altså, det store problem, det er jo selvfølgelig, at man er meget væk. Og det kan jo være en belastning i sig selv. Det er der jo mange, der er. Men jeg vil påstå, at det at være soldat har givet mig ballast ind i følelseslivet også. Fordi jeg har været nødt til at virkelig at tænke meget mere over tingene. Være nødt til at tænke over etik og moral. Hvad er rigtigt og forkert? Hvad kan man tillade sig som menneske? Og det har jeg jo bragt med tilbage i min familie også. Og når mine børn skal opdrage, så er det klart, at jeg er nødt til at og give dem noget af det, jeg også har lært som soldat. Og det er ikke kæft trit i retning, men det er noget med at være rigtig, og noget med at sige det, man gør, og gøre det, man siger, og ligesom være til stede. Så jeg synes faktisk, at der er gode ting, der kan gå begge veje. Man er også nødt til at tage noget af sit følelsesliv med ind i soldaterlivet, fordi ellers så tror jeg ikke på, at man holder ret lang tid. Men den kritiske faktor, det er, at man er meget væk hjemmefra. Og der skal man have en god opbakning derhjemmefra, det skal man altså. Så der er meget, man går glip af. Det er forbundet med store afsavn at være soldat. Det er ikke kun jeres soldater. Det er jo alle dem, der er stadig. Jeg vil næsten sige, at måske i virkeligheden, så har jeg altid været glad for, som jeres soldater, at være udsendt i ofte, men i kortere tid. Hvor man kan sige, at den konventionelle styrke er ude et halvt år gangen. Det er utrolig lang tid. Det er en enorm belastning for hele familien. Og der har jeg været enormt glad for, at jeg måske har været væk i 6 uger eller 8 uger, og så hjemme igen. Og så heller mange gange på et år, end, kan man sige, end en tur af et halvt år, det er virkelig en stor belastning. Så den er hårdere at knække efter min mening. Jeg har altid haft lyst til at skrive en bog, faktisk. Det har jeg i mange, mange år, altså 10 år måske. Og det har bare været helt, kan man sige, naturligt for mig, at jeg ikke har skrevet en bog, mens jeg har været jæger. Og da jeg så stoppede, så tænkte jeg, nu er det ved at være tid. Og så kom der en anden jægerbog, der skabte tumult, og den holdt mig så lidt tilbage. Men da jeg ligesom så, at der var luft og plads, så gik jeg i gang med den. Jeg har altid haft lyst til at skrive en bog. Jeg har tonsvis af gode historier. Jeg synes, de skal ud. Der er simpelthen mange gode historier, der ikke meget bare må forsvinde, og jeg synes også, der er god læring i noget af det. Og det har jeg simpelthen haft lyst til at få ud. Det har jeg. Det har været en fantastisk selvterapi, også efter mine 25 år i Jægerkorpset, og ligesom prøve at tegne det hele op for mig selv også. Det har været meget, meget spændende. Jeg tror også, jeg har altid været meget eftertænksom og reflekterende. Det er jo ikke alle, der er det. Og det er jo klart, at når man er i det, så er man ligesom, så kommer man jo også ind i mange flere tanker om, hvorfor og hvad fanden har vi gang i, mand? Hvorfor gør I egentlig det her? Er det virkelig det værd, ikke? Altså, man er nødt til, hvis man vil, så kan man faktisk stille sig rigtig mange spørgsmål, ikke? Jeg har jo været meget bevidst om, at noget af det, vi lavede, det er jo sindssygt. Altså, jeg har godt kunne sætte mig ude for det hele selv, og så ligesom se, at hold kæft, det er sindssygt det her. Det er fandme sindssygt. Jeg kan huske første gang, jeg var springleder
for nogle faldskærmsspring, ikke? Hvor der var nogen, der stillede sig op og gik hen til rampen med tung udrustning, og blev så faldet ud i mørke, ikke? Og fandt bare ud i ingenting, og så var de væk. Og så tænkte jeg, fuck, det er faktisk vildt, det der. Det er kraftedeme vildt. Altså, hvor man bare tænker, men jeg gjorde det jo i går, ikke? Der tænkte man sig ikke over det, for der stod du i det selv. Men når man så ser andre gøre det, og lige pludselig står udefra, så man kan godt sige, det er satme vildt. Det er sgu vildt. Og så kan man pludselig godt forstå, at nogle andre, de sådan siger, ja, det er fandme vildt, det de laver det op, ikke? Men det tænker man ikke selv, når man er i det. Der er det bare en del af det, man gør. Og der bliver man jo røget med, og langsomt så bliver man jo ført ind i flere og flere detaljer, og man går længere og længere, og i træning finder man ud af, at man kan mere og mere, og pludselig så bare normalt. Pludselig så er det bare normalt at hoppe ud fra 10 km højde. Det er fuldkommen mørkt med 60 kilo på en rygsæk, ikke? Og det er i virkeligheden pisse farligt, ikke? Men det tænker man ikke over, når man står der. Og man ser andre gøre det, så fuck, mand, det er vildt, ikke? Altså, der er det bare ting, der går op for en. Og det er jo fedt. Så hvis man ligesom evner at sætte sig, kan man sige, trække sig lidt ud og stå og kigge på det hele, så kan man pludselig se, at det er fandme vildt. Der har altid været intern konkurrence. Altid. Og det er egentlig ærgerligt, fordi at vi skal det samme. Vi skal det bare forskellige steder. Frømandskorpset har jo nogle opgaver, der ligger relateret til maritime, og vi har det primært på landjorden. Men når alt kommer til alt, så skal vi have den samme indstilling til løsning af opgaven, og vi skal have måske et samme træning på rigtig mange områder. Det var en kæmpe fordel i, at vi blev lagt sammen. Men det er jo et penibelt spørgsmål, og der kommer værnspolitik ind i det hele, og det kommer sgu nok ikke bare lige til at ske sådan her i den nærmeste fremtid. Og man har jo gjort nogle tiltag ved ligesom at prøve at lave nogle skridt i retning af en samlet celle, der sidder under forsvarskommandoen, for ligesom kan håndtere de her ting sammen. Men der har altid været konkurrence mellem jæger og frøer. Og vi har altid hængt hinanden ud til julefrokoster og taget pis på hinanden, og der kommer også lidt mere alvorlige, kan man sige, jokes og lidt mere alvorlig mobning ind i det. Selvfølgelig gør der det. Men i virkeligheden, så skal vi jo det samme, og bør egentlig, og har også pligt til at hjælpe hinanden meget mere, end vi, synes jeg, har gjort. Og det er selvfølgelig, fordi man slås om midler. Og politisk set, så er det to forskellige værn, der kæmper lidt imod hinanden. Men alle de opgaver, vi er ude og arbejde sammen, jeg har arbejdet meget sammen med masser af frøer i Afghanistan. Fantastisk oplevelse. Super. Og det var, som at knipse med fingrene, så var vi inde i samme opgaver, samme mentalitet, kunne arbejde sammen, stort set ja, så lidt som ingenting. Så det skulle bare gøre noget mere i. Og hvis der kommer nogle opgaver, der er store nok, så er jeg sikker på, at man genovervejer at sætte frøer og jæger ind sammen igen, ikke? Det er simpelthen, det er helt naturligt. Ja, det er det. Jeg er ret overbevist om, at den første gang, det var Afghanistan 2002. Men vi har altid trænet meget sammen. Et sted, hvor vi i mange år har arbejdet sammen, det er under det, der hedder særlig hjælp til politiet. Og der har det været helt naturlige årsager, vi har gået sammen og hjælper politiet med det, vi nu kan. Men det er igen med hver vores specialer. Men en rigtig militær operation i udlandet, det er først her i nyere tid, de sidste 10 år, man har gjort i det. Men det giver bare super god mening. Fordi der er masser af komplementære færdigheder, der kan underbygge hinanden der. Jamen, da jeg blev jægersoldat, så var det mere eller mindre en tilfældighed. Altså, det var ikke noget, jeg havde gået og drømt om hele mit liv. Det var en lille plakat, der hang dernede, hvor jeg var værnepligtig. Hvor der stod, kom til patruljekursus ved jægerkorpset. Og jeg havde bare lyst til mere, fordi jeg var faktisk rigtig glad for at være soldat. Det havde jeg fundet ud af de 9 måneder, jeg var værnepligtig, at det hold kæft, det passer mig sindssygt godt, det her. Og det var et eller andet sted, hvor jeg ligesom kunne mærke mine evner og min lyst og friluftslivet, og det hele gik bare op i en høj enhed. Men jeg havde ikke tænkt, jeg vidste ikke, hvad det var at være soldat, så jeg havde ikke søgt på sergeantskole, så jeg var ligesom nødt til at gøre noget andet, hvis jeg ville udfordre noget mere. Og der hang så den her lille plakat ind på kompagnikontoret om patruljekurs ved jægerkorpset, og det tog jeg på og blev der. Nej. Jeg ved, at jeg som dreng altid har leget telemarkens helte og kørt rundt på ski og gjort røvesoldater og alt det der, som alle drenge laver, men det har ikke været noget, jeg ville. Altså i virkeligheden, så ville jeg have været
fotograf eller reklametegner eller et eller andet dengang. Jeg var kreativ og anlagt, og det var egentlig det, jeg ville. Og det der med at være soldat, det var bare noget, jeg tog, fordi jeg trak et lavt nummer. Men det passede mig sindssygt godt, og jeg var enormt glad for at være soldat, og blev der også, fordi det, ja, det lå lige til mit højre ben. Nej, men det var sådan en proces, der kørte over mange år. Det var det. Jeg tror, jeg havde været der nogle 20 år, da jeg sådan ligesom fandt ud af, at nu skulle jeg i hvert fald lave noget andet end det job, jeg sad i. Og da jeg pludselig fandt mig selv i den diskussion, om det nu var det her arbejde, jeg lige skulle have i operationssektionen, jeg skulle søge et andet sted hen, det vidste jeg, at jeg trængte til noget nyt. Det er jo normalt, at man sådan ligesom skifter job hver 3., 4., 5. år i Jægerkorpset. Og jeg trængte til noget nyt. Og pludselig så begyndte jeg at udfordre mig selv på, om det overhovedet var Jægerkorpset, jeg skulle være. Og det blev enormt provokerende for mig selv. Og det gik jeg med i nogle år. Og fandt faktisk ud af, at det kunne sgu godt være, at jeg skulle vælge noget helt tredje udenfor. Og det hænger jo selvfølgelig også sammen med, at mange af opgaverne, operationerne og træning, det går lidt i ring, og på et tidspunkt så man skulle ligesom prøve det hele. Og selvfølgelig har man aldrig prøvet det hele, men jeg har i hvert fald været rigtig mange steder, og jeg synes, at nogle ting de begyndte at ikke være så spændende, som de var engang. Og der begyndte jeg at kigge efter noget andet. Og da jeg først fandt ud af, hvor svært det egentlig var at stoppe i Jægerkorpset, der blev det virkelig en udfordring. Og der tror jeg, der var det faktisk det, at det var så stor en udfordring at stoppe, der provokerede mig lidt til at gå videre i den sag. Så det var simpelthen et spørgsmål om at søge noget nyt, og prøve at komme videre. Fordi jeg kunne sagtens have blevet i Jægerkorpset, beholdt min identitet som jæger, beholdt den sikre indtægt og alt muligt andet, men jeg havde virkelig lyst til at prøve noget mere, at prøve noget nyt. Og så tænkte jeg, hvis jeg stopper nu, så kunne jeg faktisk godt få endnu et nyt spændende arbejdsliv et andet sted. Og det var så primært som selvstændig. Samtidig så kunne jeg så selvfølgelig slippe for alle de der, kan man sige, belastende ting, der er ved at være i det militære system, som er pisse irriterende, når man har været der mange år. Nogle af de samme problemer, der dukker op igen og igen og igen. Så jeg synes bare, jeg har gjort mit. Og jeg besluttede mig faktisk for at stoppe på min 25-års jubilæumsdag. Og sagde, det er der, jeg stopper. Og det var jeg jo nødt til at tage tilløb til mange år i forvejen. Og skrev min opsigelse i lang tid i forvejen, fordi det vidste jeg måtte gøre, for det var rigtig, rigtig svært at stoppe. Det er jo prestige, man afleverer. Det er jo fordi, at når man er jægersoldat, så er man noget. Det er jo identitet. Og det er jo en tung identitet, og alle ved, hvad det er. Det er svært at aflevere. Det er status. Men et eller andet sted, så må man jo bare sige, at det er ikke status, der knytter sig til det. Det er noget status, man må bære i sig selv. Og da det gik op for mig, at det var mig, der havde ansvar for det, jamen så var det ikke så svært at slippe den. Men det er en stor opgave at slippe det, for det er et fedt arbejde. Og man er noget. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Jeg har nogle våbenbrødre, som jeg aldrig slipper. Og jeg har masser af gode bodies, som jeg respekterer højt, og som jeg ved også, jeg hænger sammen med nogle bånd, som man ikke kan se, og som jeg ikke kan forklare mig ud af. Altså det er simpelthen bare, vi hænger bare sammen. Og det er selvfølgelig grobund i nogle af de oplevelser, vi er ude i sammen. Og når man er ved at dø sammen, så er der et eller andet, der bringer en tættere. Og ja, jeg har en god body, jeg er fint sammen med endnu. Nej, men når man er sammen med sine kammerater i krig, og man har våben i hånd, og man er nødt til at bruge dem og kæmpe med dem, så man ved, at det måske kan koste ens liv, så bliver man tættere. Og derfor så er det et udtryk for mig, at en våbenbruder, jamen det er simpelthen en, jeg har været i kamp med. Det er en, jeg har været sammen med i krigen. Og som jeg har skulle lægge mit liv i hans hænder, eller måske han skulle lægge mit liv, eller hans liv i mine hænder. Og det er bare en tillidssag. Så våbenbruder, det er nok noget af det
højeste, man kan opnå, fordi det er i virkeligheden ultimativ tillid. Jeg har altid haft det super godt. Jeg har altid elsket, altså i virkeligheden, så har jeg altid elsket arbejde. Pissehammerende hårdt. Og det er jo, altså man skal kunne lide at arbejde hårdt for jægersoldat. Der er det sådan et eller andet med, at jo hårdere man arbejder, jo oftere man er afsted på opgave, jo bedre har man det. Og når man kommer hjem i hønsegården derhjemme, så begynder man altså at hakke hinanden. Så det, man skal bare ud og arbejde. Jeg synes altid, det har været fedt at yde det ekstra over for, og synes, at man virkelig gjorde noget for det, man var i. En tung rygsæk, det ligesom, den løser ret mange problemer. Så har man ikke tid til at tænke på andet end det. Der bliver sorteret en masse støj fra. Man behøver ikke tænke på rudekuverter. Man behøver ikke at tænke på en dårlig mekaniker derhjemme. Sådan en tung rygsæk, den fjerner og løser utrolig mange problemer. Så er det handler om. Og det er fandme livsbekræftende på en eller anden måde. Det er befriende. Jeg har en 25-årig lang uddannelse i at slæbe tungt. Jeg har i virkeligheden, så har jeg fuldkommen undervurderet den frihed, jeg føler. Og det kom bag på mig, fordi den har jeg slet ikke tænkt på, for den har jeg aldrig prøvet. Men den frihed, jeg har nu til at kunne kigge i min kalender og se, kan jeg det her, eller kan jeg ikke? Altså det der med, at jeg ikke har skulle hele tiden lægge små kan man sige, nødplaner ind for, ej, hvis nu vi skal afsted der, så skal jeg lige huske det, og nej, jeg skal også pakke min taske, hvis jeg skal til København, for hvis ballonen går op, så skal jeg altså nå med. Altså alle de der små nødplaner, man er nødt til at køre hele tiden, det behøver jeg slet ikke tænke på mere. Jeg har fået en fantastisk frihed. Og jeg kan kigge i min kalender og sige, ja, det kan jeg, eller nej, det kan jeg ikke. Jeg kan sige ja til private arrangementer. Jeg er meget glad for den nye frihed, jeg oplever. Og den har taget rigtig godt imod mig. Min nye mulighed, det er jo ny forretning. Nye spændende tiltag. Jeg har jo kravlet ind i spændende virksomhed omkring coaching af folk. Coaching af elitesportfolk. Coaching af erhvervsledere, og ligesom få dem til at kontrollere deres kaos. Der er jo en 25-årig lang uddannelse i Jaguar, det. Og der kan jeg se, at der har jeg en overhøjde i forhold til nogle mennesker, der laver meget store problemer ud af små ting. Og hvis man hjælper med at, ligesom at dissekere lidt, og få dem til at se lidt mere simpelt på tingene, så er der faktisk ret mange, man kan hjælpe. Og jeg har jo coachet Superliga, fodboldhold, og tre gange verdensmester, Speedway-verdensmester Nicky Pedersen, og har fat i nogle ropiger, og laver forskellige ting omkring det her. Det er spændende, også fordi jeg selv har en sportslig baggrund. Så det er min nye liv, min nye verden, som er også meget spændende. Knap så farlig.